Lise. Hej mor. Jeg havde et syn i nat. Gud har store planer for dig. Ja, hvad skal sådan en skole være godt for? Nogen er lavet til det, vi laver, og andre er lavet til noget andet. Ske hans vilje. Kom nu. Er du lidt nej, jeg er der. Ej. Du er lidt nej. Lise, jeg er der. Du skal tage dine søskende og gå ned i farmors hus. Din mor er blevet dårlig. Godt, du kunne komme så hurtigt. Ja. Fødslen er i fuld gang. Så sødt, barn lille. Så skal du vide, at det ikke er med min gode vinje, du skal på skole. Det er spild, hvis du spørger mig. Nej, far. Jeg må aldrig sige noget lignende. Stol på, at vor herre har en plan. Ske hans vilje. Der er intet, vi kan stille op. Jeg bliver sindssyg, den her venten. Tag ikke min mor fra mig. Det skal nok gå.